Så skal du ikke udlægge min cykel, for du skal stå derinde, vel? Du har ikke ret til at stå derinde. Nej, du har ikke. Nej, du har ikke. Du skal bare passe på din cykel. Og det gør du jo ikke, når du står sådan der. Det er ikke kugt, mand. Det er ikke stor ødelægge min cykel, hvad? Jeg ved ikke, hvad fanden det ligner at snakke ordentligt til en, mand. Du skal også snakke ordentligt til mig. Hvad fanden tror du, der er, mand? Er du bange for din cykel, eller? Det er da klar, jeg er bange for, når jeg står og ødelægger den. Du ødelægger jo ikke din cykel. Hvad ved du om det? Hvad skal du stå og blande dig for? Det har jeg lov til, hva'? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg da. Det har jeg lov til. Det er udansk. Jeg er lige meget, hvor dansk det er. Jeg har lov til at have min mening om folk. Hallo, vi skal da ikke snakke om noget, der er udansk. Ja, det er hun siger. Hun skal ikke stå og diskriminere. Jeg har lov til at brokke mig, hvis det er sygt, det er ødelagt. Men du skal bare snakke ordentligt. Ja, bror, hun talte ikke ordentligt til mig. Det gjorde hun faktisk. For at starte, hun talte hun ordentligt. For at starte, hvor lang tid? Hun har ikke forstået, at min cykel bliver ødelagt, jo. Hun forstod, at du har sådan en ring ind i det cykel. Nej, hun forstår den ikke. Så må du sige, prøv at jeg har forklaret det. Nej, du siger, jo. Jeg har en skinne. Hvem skulle vide, hvis man ikke ved noget om mange tidsfejl, ved man jo ikke, hvad det er. Nå, jeg lige glad, rammer på alligevel, jo. Hun, det ikke, det hun lige sagde, jeg forstår ikke, hvad det er, du mener. Så bliver du jamen, sur og skælder helt ud. Nej, jeg har forklaret det. Jeg skal ikke forklare, hvorfor min cykel bliver ødelagt, vel? Hun kan jo se en rammer og bliver skæv. Hun kan ikke se et skæv. Jeg er ikke ingeniør for at se en rammer og bliver skæv. Nej, men man skal ikke kunne vide alt om mountainbikes. Ja, hold nu op. Hold nu selv op, det er dig, der begyndt. Hvad bliver du da så for? Jeg begynder derovre. Du, du står ikke derovre, vel? Nej, det gør jeg. Det er ødelægger den, det er ikke dig. Nej, men du skal tale ordentligt. Jeg har ret til at tale, hvis, som jeg vil. Hvis folk taler ordentligt, jeg diskriminerer ikke folk. Jeg er først, at diskriminere folk at tale. Men det gør jeg. Nej, det gør du ikke. Nej, jeg det gør hun. Hvis du vil behandles ordentligt, skal man også behandle andre ordentligt. Sådan der er forskel på at diskriminere folk og tale pænt til folk. Forstår du? Jeg taler, som jeg vil. Det har ikke noget diskrimination at gøre. Nej. Forstår du? Men, vi er fucking tog, mand. Ja, men det er min cykel. Jeg er meget betalt af 10.000 for den. Lige meget hvor stor mindre tal jeg er, jeg er alligevel alene. Jeg er lige meget, jeg er mod alle sammen, hvis det er det. Så du går sult min røv, mand. Det kan vi høre. Bare fuck dig også. Fuck jer alle sammen, mand. Ja. Jeg er bare bestilt. Nej. Jeg har problemer, så fuck jer alle sammen. Ja, jeg har problemer med dig. Nej, vi har et problem med din cykel. Du kører på forkert cykel. Du kører i forkert cykel, og du kører med en offentlig transportmiddel, som ikke kan tåle at skubbe siden af de andre. Tåle? Det er ikke tåle, der skubber den der over. Jeg skubber ikke. Lad være med at diskutere mere med dig, okay? Jeg skubber ikke. Vi kan diskutere, når vi går derud i fede kog, mand. Jeg skubber ikke. Fuck dig, okay? Fuck dig! Hjælp eller ej? Din hund, mand. Hvad var det, jeg lige sagde til? Hvad? Sagde hvad? Jeg har lov til at sige, hvad jeg vil til folk. Nej, hun skal ikke blive ved med at irritere mig sådan her og sige, hun kan ikke forstå den, det bliver ødelagt. Fuck dig, og fuck dig også. Forstår du? Fuck dig. Ud med dig med din hund. Ud med dig, mand. Ud med dig, hvis du vil hende.